Hvad tænker du, når jeg siger vand? Tænker du på havet? Bliver du tørstig eller måske tissetrængende? De færreste af os tænker på, hvor vigtigt vand er. Det er faktisk selve forudsætningen for alt liv her på jorden. Og vi mennesker består selv af op mod 65% vand. Vand er ikke som andre væsker. Vand er faktisk den eneste væske, som i sin faste form flyder ovenpå i form af is. Og selvom vi her i vores verdensdel tager vand for givet et langt stykke af vejen, ja, så er der faktisk rigtig mange ting, vi ikke ved om vand. Gennem tiderne har vand været omgivet med en del mystik. Det har været betragtet som noget helligt og til tider også helbredende. Prøv bare at tænke på sådan noget som regndans, dåb og hellige kilder. Vi drikker det, vi bader i det og vi skyller ud i det. Men for at I rigtig kan forstå, hvordan vandet det tager turen ude fra naturen, ind i vores hjem og tilbage til naturen igen, så har vi lavet en stribe film, og vi begynder med at se på, hvor vandet det kommer fra. Al jordens vand bevæger sig i et uendeligt kredsløb. Vandet regner ned på jorden, hvor en del af det fordamper eller løber ud i havet, men noget af vandet synker ned og ophobes som grundvand. Vi borer brønde, pumper vandet op, bruger det, renser det og leder det til slut ud i havet, hvor det fordamper. Vandet ville løbe rundt i kredsløbet, selvom mennesket ikke var her. Vi låner bare vand fra naturens kredsløb. Der findes rigtig mange steder i verden, hvor man ikke sådan bare kan drikke vandet, men det kan vi heldigvis i Danmark. Faktisk kan man sige, at vi kører ovenpå en decideret guldmine, fordi der ligger bare oceaner af vand dernede, som ligger der ligesom en rigtig god vin i en vinkælder, og egentlig bare venter på, at vi pumper det op. Når regnen falder på jorden, siver noget af den langsomt ned, ganske langsomt. En proces, der tager omkring 40 år. Dybt nede kan vandet ikke sive længere, og der dannes ligefrem en slags underjordiske søer og floder, der tilsammen kaldes grundvandsmagasiner. Det er herfra, vi henter vores drikkevand ved at lave boringer og pumpe grundvandet op. Hvis jorden, som vandet falder på, er ren, bliver vandet renset, filtreret og tilsat smagstoffer og mineraler på sin vej ned gennem jorden. Men hvis jorden er overbelastet af svineri og kemikalier, bliver vandet forurenet, og selv den lange filtrerende nedsivning til grundvandsmagasinerne kan ikke rense det igen. Så bliver vandværket nødt til at lukke boringen, og man skal måske hente vandet et andet sted fra, hvor det er rent. Men i gamle dage, der pumpede man ikke vandet op. Der kunne man trække det direkte op af brønden, lige klar til at drikke. Advarsel. Drik ikke vandet. På grund af en ulykke er grundvandet i området forurenet, og derfor ikke drikkeligt. Der er omkring 2.500 vandværker i Danmark, og de ligger spredt ud over hele landet, men flest omkring byerne selvfølgelig. De ser forskellige ud. Der er nogen, der er små lukkede huse uden vinduer eller noget som helst. Og så er der andre, som er store, nye og højteknologiske værker, som det, der er lige bag mig. Og lad os lige se, hvordan der egentlig ser ud derinde. Hej, Anne Marker. Må jeg have lov at komme ind og se vandværket? Ja, det kan du tro. Værsgo. Nu kommer vi så ind til det rigtig spændende. Det er jo her, vandet bliver behandlet. Ja. Og hvad er det første, der sker? Det ser du lige her. Det er her, hvor grundvandet kommer ind ude fra boringen. Og det er så første gang, at det regnvand, der faldt på jorden for måske 50 eller 100 år siden. Og nu kommer det altså op for første gang og ser både lys og luft. Det er fantastisk. Og hvad sker der så med det nu? Så kører det igennem et spor, som vi kalder det, et betonbassin, hvor de putter en masse luft ind i det, og på den måde får ilt i vandet og får nogle af de gasser, der er nede i det iltfrie grundvand. Men så skal der ske det, at der er nogle få komponenter, vi godt vil have, nogle stoffer, vi godt vil have ud af vandet. Og det er rigtig godt. Hvad kan det være for nogle stoffer?
Det er stoffer som jern og mangan. Og for eksempel jern, det bliver sådan noget rødbrunt okker, hedder det. Og det farver meget, så det vil vi jo gerne have fjernet. Og hvor gør I så det henne? Det gør vi på et sandfilter, og det er lige herovre bagved. Er det så okkeren, man kan se dernede? Lige præcis. Det er jern, der er udfældet. Det er også det, der sker nede i sandfilteret. At jernen fælder ud, og på den måde sidder i filteret og ikke kommer mere ud med drikkevandet. Men hvordan holder I styr på alt det her? Jamen, det er computerstyr. Et vandværk, det er ikke bemandet i dag. Et vandværk er et enkelt, billigt og driftssikkert anlæg. Et rør, der kan være flere hundrede meter, er boret ned til grundvandet i jorden, og kraftige pumper løfter vandet op. Vandet bliver iltet og lægget gennem sandfiltre, som blandt andet filtrerer jern og mangan fra. På den måde tilbageholdes også det orangefarvede okker. Derefter pumpes vandet gennem store rør ud til højdebeholdere. På den måde får vandet det ekstra tryk, så det kan spredes over hele byen gennem mange 100 kilometer vandledning. Her er computeren, der styrer det hele, og du kan se et godt overblik over processen med vandet, der kommer ind fra boringerne, og det bliver luftet, filtreret i filterne. Og så har vi en renvandsbeholder, hvor pumperne de pumper det ud på ledningsnettet fra, så der er tryk nok til forbrugerne. Og hvad ville der så ske, hvis man tog vandet lige efter det blev iltet og kørte det udenom alle de her sandfiltre og så direkte ind i vandbeholderne? Jamen, så vil du tage al okkeren med ud til forbrugerne. Men vil der ske noget ved det? Ja, så vil der sætte sig en masse af det her okkerudfældning i vandrørene, og vasketøj kan blive farvet, og det kan genere mange. Prøv bare at tænke på frisørerne og tandlægerne. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve. Så er vi taget tilbage, og det er præcis 2 uger siden, at vi ledte vandet uden om okkerfiltreringen. Så nu skal vi lige ind og se, om der overhovedet er nogen, der har lagt mærke til det. Jeg vil gerne have 3 orangeskager. Ja. Ja, de ser lækre ud. Det ser ikke så mærkeligt ud, det der orange flødeskum. Ej, det er da mærkeligt. Altså, det må da være noget med vandet, der gør, at det er helt orange herinde. At alting er orange. Hvad? Jeg vil gerne være om sådan en lille stang, og så 2 af de der orange boller. Nå, hvor er han sød. Er det din hund? Hvad hedder du? Hvad hedder han? Jens, det er jo faktisk os almindelige danskere, der bruger mest af vandet i Danmark. Vi bruger faktisk 60% af alt det vand, der bliver brugt. Hvad bruger vi alt det vand til? Det gennemsnitlige husholdningsforbrug i Danmark er 116 liter per person per døgn. 8 liter af det vand bruger vi på mad og drikke. 11 gange så meget bruger vi så igen på vask, bad og toiletskyl. Det er da helt vildt meget vand. Hvad ville der ske, hvis alle mennesker i verden brugte lige så meget vand som os danskere? Hvis man tænker på Afrika, de tørre områder, hvor man dårligt nok kan få vand til daglige gøremål, så er vi jo meget heldige stillet i Danmark. Men der er jo altså nogen, der bruger mere vand end andre. Nu går vi her på en dejlig villavej her, og der har jeg fortegnet over, at der er rigtig stor variation i vandforbruget. For eksempel det hus, der er derovre, der har de et rigtig stort vandforbrug, og de er nok nogle af dem, der slet ikke tænker over, hvor meget de bruger, og det bør de faktisk gøre. Jeg går lige over og kigger på det. Okay. Hver af os bruger omkring 116 liter vand i døgnet. Vi bruger det til mange forskellige ting. Til at drikke og lave mad bruger vi omkring 8 liter vand i døgnet. Til gengæld bruger vi 88 liter til vask, bad og skylle ud i toilettet. Vi bruger 12 liter til rengøring, og de sidste 8 liter klatter vi væk. En vandhane, der drypper 1 gang i sekundet, bruger ca. 3 liter vand i døgnet. Oven i det kommer det vand, vi bruger i industrien.
eksempel producerer Danmark hvert år 25 millioner grise, og til slagtningen af hver eneste bruges der 500 liter vand. Hold da op, Jens. Der er godt nok gang i den derinde. Det må man sige, de bruger ekstremt meget vand derovre. Man får bare lyst til at slukke for vandet, når man ser sådan noget. Ja, den tanke kunne man godt få. Nå, savner I jeres vand? Ja. Det er os, der er slukket for det, fordi I har simpelthen allerede brugt jeres årsration. Normalt der bruger danskerne 42.000 liter vand om året. Men det her, det er altså alt, hvad I har til de næste 5 måneder. Er du klar til en tur nedenunder? Der er jo faktisk lidt fantastisk herinde alligevel. Tror du, hvor gamle er de her kloakker? Jamen, de er 1.500 år gamle. Er det normalt, at de ser sådan her ud? Det er stilen, man byggede i gamle dage. I dag der er det mere beton. Når vi har brugt vandet, løber det ud gennem toilettet, afløbet i badet, vasken og slangen på vaskemaskinen. Selvom det er meget vand, vi skal af med, kan det sagtens klares med et lille rør på 11 cm i diameter. I starten. Men under gaden mødes vores spildevand jo med alle de andre spildevand, og så bliver der lynhurtigt brug for større rør. Kloaksystemet er ligesom naturens flodsystemer. Det starter med små bække og ender med kæmpe floder. Og vandet skal hele tiden flyde ned ad bakke, ellers går det i stå. I naturen opstår der bare en sø, men det går jo ikke med vores gamle opvaskevand, skyllevand, for slet ikke at tale om tis og lort fra vores toiletter. Så vi bygger pumpestationer, der løfter vandet et par meter op, så det igen kan løbe nedad hen mod renseanlægget. Jeg synes, jeg hører musik her, Torben. Ja, det er idrætsparken, du har oppe ovenpå. Så lige over os, der er simpelthen 40.000 mennesker. Cirka, ja. Fantastisk at tænke sig. Hvad nu hvis de så alle sammen skal have 2 gange halv liter fadøl, for eksempel? Og så at alle sammen skal ud og tisse, inden kampen den er færdig, så er det 40.000 liter tis, der de skal af med. Plus det vand, toilettet skyller med, skal du huske på. Så stiger vandstanden her, det kan du være helt sikker på. Men kunne man ikke forestille sig, at man bliver nødt til at lukke kloakken, og så kunne de simpelthen ikke komme på toilettet? Jo, så er man nødt til at stoppe fodboldkampen, ikke? Ingen øldrikningsmuligheder, ingen toiletter, ingen fodboldkamp. Det vil være et resultat af det her. Det er helt sikkert. Der er rigtig mange ting, som man ikke bare skal smide ud i vores afløb og toiletter. Sådan noget som malingrester, terpentin og andre former for kemikalier. Men også sådan noget som en helt almindelig vatpind. Det er noget af det aller værste, vi kan sende videre i vores kloakker ud til renseanlæggene. Når sådan en vatpind her, den kommer ind med spildevandet til renseanlægget, så er det første, den møder den her kæmpe store rist. Og en gang imellem så snyder vatpindene, og så tager de altså turen nedenom resten og ryger direkte ud i resten af systemet. Og det er ikke meningen. Det er meningen, at resten her, den skal fange de større og de faste ting. Og nogle gange er det vilde ting som mobiltelefoner, gebisser og flere andre ting. Alle mulige forskellige ting, som vi kan se her, fiskehoveder osv. Jeg skal lige have fat i en, der ved meget mere om det her. Hej. Hej Anne, og velkommen til Odense. Tak for det. Ja. Det er dig, der ved alt om, hvad der sker, når vores spildevand det kommer ind, og så i første omgang møder den her store rest. Ja. Hvad er det, der foregår her? Her der sorterer vi simpelthen alt det fra, som du og alle de andre hælder i vores toilet eller vores afløb derhjemme. Og det er jo lige fra vatpinde til toiletpapir og
plastik og hvad du ellers kan finde på at hælde i dit toilet. Men der er også vildere ting i det en gang imellem. Altså, jeg kan jo stå og se fiskehoveder og sutter og alt muligt andet. Men hvad er det vildeste, I egentlig har set i resten? Det vildeste, vi har set, det har været en leguan. Men det er bare sådan en pæn stor en. Jeg ville også få et chok, hvis jeg så sådan en lige herinde. Hvor meget vand skal I egentlig have igennem de her riste? I hele Odense Kommune, der renser vi ca. 30 millioner kubikmeter spildevand om året. Og det svarer til 30 milliarder liter. Det fylder meget. Ja, det gør det godt. Men når nu vi har fået taget alt sådan det lidt faste stof fra, alt imens at vandet det så drøner igennem resten, og hvor skal det så hen? Nu skal vi have vandet renset biologisk, hvor vi også renser fedt og sand og grus fra. Og det skal vi se på? Ja. Godt, du viser vejen. Ja. Så er vandet så kommet forbi restene. Er det så kommet herned til det her vilde scenarie? Nej, Anne, det er det ikke. Først har det været igennem det, vi kalder forklaringstankene, hvor vi bundfælder noget af det slam, som vi skal bruge til at lave biogas af. Men det vand, der løber oven af den forklaringstank, det løber herned og skal have den biologiske rensning. Nede i tankene sker der det, at vi har flere forskellige bakteriekulturer. Det er simpelthen vores milliarder af medarbejdere, som hjælper til med at rense vandet. Er vandet så rent, når det kommer herfra? Ja, det er det jo så ikke helt, fordi nu skal vi have skilt det rene vand og den bakteriemasse, som har renset vandet. Og det gør vi i nogle efterklaringstank, der ligger herovre, hvor vi simpelthen lader slammen bundfælde, og så kan det rene vand løbe ovenaf og ud i recipienten. Når spildevandet når frem til en af de 1200 danske renseanlæg, bliver det først kørt gennem et system af riste og tanke, som opfanger alle de store ting. Kaffefiltre, bleer, vatpinde og alle de andre ting, som folk tankeløst skyller ud i toilettet eller andre afløb. Derefter kommer spildevandet over i bassiner, hvor man ved hjælp af bakterier i flere omgange fjerner resterne af tis, lort og madaffald. Nu ser spildevandet næsten rent ud, men der er stadig rester af fosfor fra opvaskemidler og lignende tilbage. Disse stoffer fjernes i et sidste bassin, hvor der tilsættes jernklorid, som får fosforen til at falde til bunds, så det også kan skrabes ud af tanken. Det færdige rensede spildevand kan ledes ud i åer og fjorde og ender til sidst i havet. Og derfor er det afgørende, at vi gør vandet så rent, at vi kan tillade os at sende det ud i naturen igen. Der går kun 24 timer fra spildevandet det kommer ind op ved resten, og indtil det igen strømmer ud i åen her. Jeg må sige, at jeg er blevet noget overrasket over, hvad folk de dog kan finde på at presse ned gennem toilettet. Det er Københavns havnebad, og her kan man springe i og få sig en dukker, hvis man har lyst til det. Men hvor mange har egentlig lyst til det? Der er faktisk flere tusind, der bader hvert år i Københavns Havn. Okay, men har der altid været sådan i Københavns Havn, at man kunne tage sig en dukker? Man har faktisk kun badet i 150 år her i havnen. Og netop her, hvor vi står lige nu i Gasværkshavnen, der er der flere børn fra Vesterbro, der har lært at svømme. Da den gamle badeanstalt lå her, der var det sådan, at der lagde kulskibe til her i havnen. Og den kul, man landede her, den gjorde badevandet så sort, at når børnene de hoppede i vandet, så var de faktisk mere sorte, når de kom op, end når de hoppede i. Og så hvor rent er vandet egentlig nu? Det er faktisk så rent i havnen som i en svømmehal. Og det mest fantastiske er, at man ikke engang tilsætter klor til saltvandet. Så du kan godt forstå, at alle de her tager sig en dukker? I hvert fald. Der var en gang, hvor vi troede, vi bare kunne lade spildevandet løbe urenset ud i havne, fjorde og åer. Men dengang kunne man ikke bade i havnen eller ved stranden nær byen. Det er ikke bare på grund af renseanlæg, at man nu kan bade i havnen. Men det kan man også, fordi der bygges store overløbsbassiner ved siden af kloakkerne. Når der kommer kraftige skybrud med meget regn, kan man lukke vandet ud i bassinerne, så kloakker og renseanlæg ikke løber over og kommer til at lede forurenet vand direkte ud i havne, åer og fjorde til skade for vandmiljø og dyreliv. På grund af klimaforandringer og et stigende antal uvejr med kraftige skybrud oplever vi stadig, at systemerne kan løbe over. Og derfor bygges der flere overløbsbassiner i byerne i hele Danmark. Her ved havnebassinet er der rent faktisk... Stop en gang. Prøv lige at træde en halv meter længere bagud.
Klimaet og vejret forandrer sig. Havene stiger og oversvømmer lavt liggende områder. Voldsommere storme og hårde skybrud kræver nye kloakker og renseanlæg. Det kræver også, at vi tænker os om. Samtidig bliver rent vand mere og mere kostbart. Fordi der kommer flere mennesker på jorden, byerne bliver større, flere mennesker i verden får køkken, bad og vaskemaskiner. Industri og landbrug vil kræve mere vand, fordi der skal produceres stadig mere. Vi bliver nødt til at tænke over hver dråbe, vi bruger. Håber du er blevet inspireret til at passe rigtig godt på vores vand. Det er, som du har set, en meget vigtig ressource. Tænk bare på alle de lande, hvor de ikke har rent vand, hvor de må gå i dage for at skaffe det, gå i krig for det, eller måske endda leve med alle mulige former for sygdomme, fordi de ikke har rent vand. Der er vi rigtig heldige her i Danmark, at vi har masser af dejlig vand, der bare ligger og venter på at blive pumpet op. Det er absolut en af vores allervigtigste ressourcer. Så bliv ved med at passe godt på vores vand. Tænk over, hvad du smider i kloakken, og drik det så ellers i spandevis. Din krop har godt af det.